friends, og velkommen til den her video. I dag der skal jeg vise jer, hvordan jeg har lavet det her super fine, sådan sommerinspireret makeup look. Og det hele startede egentlig med den her øjenskygge, som jeg købte fra Tarte. Og den her farve, den er bare sindssygt flot. Den hedder Froze, og det er sådan en fin blanding af en guldish, lyserød farve. Og jeg synes bare, den er så flot her til sommer, og jeg vidste også bare, at jeg blev nødt til at lave et look med den. Så lad os bare se at komme i gang. Så jeg starter med mit lille nøgne ansigt, og jeg ved godt, at mine øjenbryn de er meget mørke, men jeg havde altså farvet dem lige inden jeg filmede den her video, so sorry, don't hate. Primeren jeg går ind med, den er fra Makeup Forever, og det er deres grønne tinted primer. Og jeg elsker den her primer, fordi den er sindssygt god til ligesom at neutralisere nogle af de røde pigmenter, jeg har i huden. Fordi jeg er oftest meget rød i skallen, så det her med ligesom at have en grøn primer, som går ind og kan tone det en lille smule ned, er altså super, super lækkert. Den næste primer, jeg bruger, den er fra Becca, og det er deres Velvet Blurring Primer. Og den her, den bruger jeg egentlig alle de steder, hvor mine porer de er tydeligst. Det er altså sådan hen over min næse og omkring mine kinder og mellem mine øjenbryn. Og den her, den er super god til ligesom at fylde de huller ud, så man får en jævn base. For foundation går jeg ind med min Bare Minerals mineralpuder, og den her er så lækker. I ved, jeg har været totalt obsessed med den her på det sidste, og jeg bruger den med min Noble Nordic Flawless Foundation Brush. Og grunden til, den her puder den er så lækker her til sommer, det er fordi, den ligger så let og så fin på huden. Den ligner slet ikke makeup, og en af sådan deres taglines, Bare Minerals taglines, det er også, at det makeup, der er så sundt, at du kan sove i det. Så jeg elsker den her, også især fordi mit ansigt har sådan... Det bryder lidt ud i øjeblikket, du ved, der er lidt sådan kriger her og der. Så jeg synes faktisk, det er rigtig, rigtig fint, at man kan have en lidt mere naturlig form for sådan mineralpuder på ansigtet, som ikke går ind og gør det værre, hvis man kan sige det sådan. Og jeg bruger faktisk også en concealer fra Bare Minerals, og den her, den er så lækker. Jeg bruger den under mine øjne, også lige på mine urenheder, men jeg synes bare, den er super god til ligesom at sådan brightne det hele op. Og igen, så er det fordi, den puder, den ligger sådan ikke så tung på huden, og man får ikke de her sådan creases, og du ved, hvor det godt kan ligne sig lidt overkædet look. Jeg synes bare, den er super, super fin og meget, meget, meget naturlig. Så er det tid til øjenbryn, og ja, vi skal ikke gøre noget meget voldsomt på øjenbrynene, fordi de er voldsomme nok i forvejen. Så jeg kører egentlig bare en lille smule gimme brow igennem, bare for sådan at sikre mig, at de er på plads og ikke flyver over det hele. Så primer jeg min øjenlåg med min MAC Paint Pot i farven Soft Ochre. Og den her, den er super god til ligesom at neutralisere øjenlåget. Så man kan ikke se alt det her sådan blodår og sådan farvepigmentering og sådan noget igennem. Og den skaber bare sådan en helt jævn base til øjenskyggerne. Så den første øjenskygge, jeg går ind med, den er fra MAC og hedder Soft Brown. Og børsten, jeg bruger, er min Seamless Blender fra Noble Nordic. Og den her, den ligger egentlig bare i sådan hele min globelinje. Og jeg kører den i sådan nogle vinduesviskerbevægelser hele vejen fra inner corner til outer corner. Og det her, det gør egentlig bare, at man får sådan en smooth overgang til de næste skygger, som skal ligges ovenpå. Og den næste farve, jeg bruger, den hedder Swiss Chocolate, og den bruger jeg med en Flawless Applicator. Og den fokuserer sådan en lille smule mere i min outer corner, men kører den igen sådan i globelinjen, og sørger bare for at blende den sådan super fint sammen med, okay, dance break, sorry, men blender den sammen med Soft Brown. Og så er det blevet tid til den super smukke øjenskygge, og den er fra Tarte, den hedder Froze. Jeg er super, super, super obsessed. Og den er lidt svær at åbne, men den er mega, mega fin, og jeg elsker den bare her til sommer. Prøv lige at se den. Så jeg bruger min svageste finger, som er min ringefinger, og påfører den egentlig med fingeren hen over øjenlåget. Og det her, det gør, at du får den sådan mest pigmentmættede påførelse, hedder det det? Hvorfor kan jeg slet ikke snakke dansk lige nu? Men jeg går også lige ind med min master applicator og sørger for, at den er ligesom blendet helt ud i alle kroger og kanter og sådan noget, så man får sådan her smooth, bløde overgang. Så går jeg igen ind med min Flawless Applicator og en lille smule af Swiss Chocolate fra før. Og den her, den sørger for ligesom at blende de to farver sammen, så der ikke er nogen sådan hårde, skarpe kanter. Og så går jeg også ind med min Seamless Blender igen og blender det hele ud. Fordi hvad skulle vi ellers bruge vores liv på, end at blende øjenskygge? Jeg går også ind med min Eye Definer og en lille smule af farven Embark. Og den her, den kører sådan ned langs vippekanten for ligesom at mørkne det op og skabe lidt dybde og sådan lidt definition der. Og så går jeg faktisk også ind med min Pro Precision Buste og vælger en sort farve. Og grunden til, at jeg går ind med en helt sort farve, det er ligesom for at skabe illusionen af en eyeliner, fordi jeg synes, en eyeliner vil være for voldsom til det her look. Men som I kan se her på det ene øje og på det andet øje, så giver det altså bare sådan lidt mere, du ved, det tætner vipperne, og man får sådan en lille smule mere defineret look. Og så går jeg ind med en hundens masse mascara. I ved, jeg elsker freaking mascara. Så jeg bruger en blanding af min L'Oreal Telescopic og min nye Benefit Bad Gal Bang. Og sammen så giver de altså bare et super flot sådan vippe-look. Så går jeg igen ind med min Eye Definer og en lille smule Swiss Chocolate og lægger den her sådan under min vippekant. Og jeg elsker den her farve, fordi den er sådan en perfekte chokoladebrun farve til ligesom, og sådan, I don't know, det får sådan øjet til at poppe.
Og når man så tilføjer en lille smule undervippemascara, helst vandfast, så er det altså bare mega flot. Og så går jeg ind med min detailsbørste og en lille smule farven nylon. Og det her det er min favorit sådan inner corner highlight farve. Fordi den giver sådan en masse vavavum og bringer virkelig lys og åbner øjet op. Så jeg bruger den i min inner corner og selvfølgelig også under min øjenbryn for at løfte dem en lille smule. Og det var det egentlig det for øjenskyggelooket. Og så skal vi ind tilbage og arbejde lidt mere på ansigtet. Og jeg starter med min Hoola bronzer og går ind med min multitaskerbørste. Og den her, den kører jeg egentlig bare i sådan ydersiden af mit ansigt. Og jeg bruger den ikke til nødvendigvis at konturere, men bare til ligesom at varme mit ansigt en lille smule op. Og sørge for, at det ligesom er lækkert og solbrunt og solkysset, fordi det er mega lækkert udenfor. Og det skal vores ansigt ligesom også vise lidt, føler jeg, selvom jeg altid vil være en blegbønne. Og for blush, der går jeg ind med en lille smule af Coralista fra Benefit. Jeg har ikke brugt den her i 1000 år, men jeg har simpelthen glemt, hvor smuk den er. Og jeg bruger min Seamless Blushbørste og kører den egentlig bare sådan på mine æblekinder og trækker den op mod tindingen. Og det her, det giver det mest sådan vågne, friske, sommerlige look i mine øjne i hvert fald. Så går jeg også ind med en lille smule highlighter, og for det der bruger jeg Dandelion fra Benefit også. En masse af de her box-produkter. Og jeg kører egentlig bare den her på sådan toppen af min kindben og en lille smule ned ad næseryggen og min Cupid's Bow. Så sætter jeg det hele med min Max Fix Plus, og det her der i roseduften, og den er bare mega, mega, mega lækker. Og det var sådan set også bare det for det her makeup look. Jeg håber sindssygt meget, I nød det. Jeg elsker selv at filme makeup looks, så hvis I godt kunne tænke jer at se flere, så må I altså endelig sige til. Jeg vil meget, meget, meget gerne lave dem i hvert fald. Men alle de produkter, som jeg har brugt, de er altså linket nedenunder, så dem kan I finde frem til, hvis I giver beskrivelsesboksen. Og tusind tak, fordi I så med. I må have det mega, meget så godt, og så ses vi forhåbentlig også i min næste video. Hej, hej!